Danmark har vi haft fjernvarme i mere end 100 år. Og især de sidste 50 år har vi opbygget en stor viden og erfaring med effektiv drift og håndtering af både fjernvarmeproduktion og de tekniske installationer. Med det som udgangspunkt har Fjernvarmeforeningen for nylig opdateret deres vejledning i vandbehandling og korrosionsforebyggelse, nu med skærpede anbefalinger om at spæde med afsaltet vand og vand med lavt iltindhold. Det store problem er nemlig ilt i vandet. Almindeligt drikkevand, som er udgangspunktet for spædevandsproduktion, er fra vandværket mættet med ilt, og den ilt er den direkte årsag til korrosion, især i rørene. Den tekniske løsning, der anbefales, er en vedligeholdelsesfri membranafgasser, som effektivt fjerner ilt, helt uden brug af kemikalier. Derfor er det også det miljørigtige valg. Vi skal nu besøge et fjernvarmeværk og se nærmere på deres løsning. Skanderborg Hørning Fjernvarme har installeret et vandbehandlingsanlæg, der fuldt ud lever op til anbefalingerne. Værket har opnået en række fordele, der både ses på bundlinjen og er til gavn for miljøet. Vandbehandlingen består her af tre trin. Blødgøring, hvor der fjernes kalk, membranfiltrering til afsaltning, og til sidst membranafgasseren, der fjerner ilt. Der findes også andre teknologier til at reducere iltindholdet. For at vælge den rigtige løsning, gik Skanderborg Hørning Fjernvarme i dialog med Silhorko, der har 80 års erfaring med vandbehandling. En af mine interesser i forbindelse med fjernvarme her, det er absolut vores vandbehandling, fordi det er en rigtig dyr investering og skal ud og reetablere ledningsnet, hvis man ikke passer på sin rør. Inden vi fik det nye membranafgasser, fik vi en rigtig god dialog med Silhorko, fordi det er jo ikke bare en komponent, man køber, men der er sgu noget ekstra til. En af de ting, man altid har stor fokus på, det er, hvor er ilten ude af det vand. Med membranafgasseren, som vi har i dag, har vi jo lavet nogle test med iltmålingen, og de er super fine, og vi fortsætter med vores små impuler, vi brækker i afgasset vand, og det er, der er ikke ilt i det vand. Det er egentlig ganske enkelt. Med den rette vandbehandling kan fjernvarmesystemets levetid forlænges betragteligt, hvilket i sidste ende kommer forbrugerne til gode i form af færre driftsforstyrrelser og lave priser på varme.